Elevation er, når scapula hæves. Depression er, når scapula sænkes. Retraktion er, når scapulas margomedialis søger mod columna. Protraktion er, når scapulas margomedialis søger væk fra columna. Upward rotation er, når cavitas sglenoidale peger opad. Downward rotation er, når cavitas sglenoidale peger nedad. Posterior tilt er, når angulus inferior kommer tættere på thorax. Anterior tilt er, når angulus inferior kommer længere væk fra thorax. Internal rotation er, når margomedialis vipper væk fra thorax og margolateralis vipper ind mod thorax. External rotation er, når margomedialis vipper ind mod thorax og margolateralis vipper væk fra thorax.